Så skal vi til undersøgelsen. Med de svar, som I har givet os, dem af jer, der gazeller, og ikke bare med for at lytte med og se, hvad der sker. Og vi starter med det store tal, som er det her. Og krisen har jo uværligt sat sine spor. Hvis vi kigger på 2008, hvor der var det største antal gazeller nogensinde, 2.475, og så ned til nu, hvor der er 827, som er pænt, men alligevel 2/3 nede. Der er så to versioner af den her sandhed. Den ene, den fik jeg hjemme ved spisebordet i mandags, altså for en uge siden, hvor jeg lagde avisen op på bordet, og så sad min søn William på 9 år, så kiggede han på den, og så sagde han, det ser ikke så godt ud. Og det er jo sandt, det ser ikke særlig godt ud. Den anden, den fik jeg så i Aarhus, for det sagde jeg nemlig sådan her, og så kom der en mand, en chipsproducent må det hedde, op til mig og sagde bagefter, det har du ikke ret i, det er forkert, det ser ikke specielt dårligt ud. Kig på den streg, I selv har lagt ind, det er bare som det altid har været. Nu er vi kommet tilbage til normalen. Der er omkring 800 gazeller, og det er et godt niveau. De bliver skiftet ud, og det er den vej, det går. Så der er to versioner af sandheden. Jeg håber, vi kommer lidt tættere på, om det er min søn eller chipsproducenten, der har ret. Vi har spurgt dem af jer, der blev valgt som gazeller, hvad er det, I har gjort? Hvad er det, I kan? Hvad er jeres svar? Og et af de svar, vi har fået, det er, at vi fungerer godt i en krisetid, da vi er svaret på krisen. Og det synes jeg egentlig er ret sigende. Hvis man kigger på de tal, som det jo mest handler om, så er der i den her periode, kriseperiode, tabt 160.000 job i Danmark. Og i samme periode, så har gazellerne, altså den her lille flok, skabt 7.000 job. Så der er et eller andet, der foregår hos gazellerne, som gør, at man er svaret på krisen og kan hjælpe fremad. Bare lige for at repetere reglerne for, hvordan man bliver gazelle, så er det virksomheder, der omsætter for 1 million kroner. Dem er der godt 35.000 af i Danmark. Det er virksomheder, som har haft vækst i 4 år i streg. Så er vi nede på 2.739. Og så det sidste kriterie, at man har fordoblet væksten fra det første år til det sidste år, altså fra 2007 til regnskabsåret 2010. Og så er vi nede på 827. Nogle har bare gjort det rimelig simple, fravalgt krisen og arbejdet hårdt. Den store overraskelse i år, det her det er jo en SMV-undersøgelse, eller hvad hedder det, små og mellemstore virksomheder. Lego dukker op som en gazelle. Jeg synes bare, jeg vil nævne det for jer, at det er en meget, meget usædvanlig gazelle, men med 3100 ansatte og en omsætning på næsten 13 milliarder kroner, så er det lykkedes dem på 4 år at fordoble omsætningen, hvilket må sige at være en meget, meget unik gazelle og noget af en succeshistorie. Jeg synes bare, lige skulle have den med. Det er den helt store ende. Så er det de små, for eksempel Midtjysk Rør Montage APS med 2 ansatte. Og så er det dem, der er allerflest af. 20 ansatte og et bruttoresultat på omkring 22 millioner kroner. Det er meget typisk for en gazelle i den størrelse. Gazellerne bor også over hele landet. Nu er vi kommet til Sjælland og København, men det er faktisk rimelig fordelt, hvis I kan huske nogenlunde, hvor de store byer ligger, og hvor danskerne bor, så passer det meget godt. Der bor selvfølgelig flest i hovedstaden, omkring Aarhus og der, og så rundt omkring, altså også lidt i Syddanmark også, men det er egentlig rimelig jævnt fordelt. Det er ikke der, man ser et stort udsving. Det er ikke sådan, at jyderne er mere seje end københavnerne, eller den anden vej rundt. Vi har gjort mindre bedre, en af strategierne fra et af de svar, vi har fået. Hvis vi går tilbage til tallene igen, jamen hvad er det så? Er det bare en krise, vi ser her? Der prøvede vi at lave en lille øvelse, en teknisk øvelse, hvor vi sagde, hvis vi nu tog hele Danmark og sagde, at Danmark var en gazelle. Vi prøver at behandle tallene for Danmark, som vi gør med en gazelle, og laver et eller andet 4-årig periode, hvor vi siger, hvordan går det egentlig. Så vil verden til sådan derud. Det er BNP rullet over 4 år, løbende BNP, og det ligner en sand katastrofe. Så hvis man smider gazellerne ind oveni, så synes jeg faktisk godt, man kan tillade sig at sige, at gazellerne er rimelig seje. Fordi at selv når det går helt ned, så holder man niveauet. Og det er måske meget kendetegnende, at der er nogen, der kan noget særligt. Der er nogen, der vil noget helt særligt. Nu var der ikke så meget regional forskel i det her, men en trend, vi ser helt tydeligt, det er den her. Service, finans, IT og handel på vej op. Hvor det at lave en gazelle inden for industri, det bliver sværere og sværere og sværere og sværere. Og det er selvfølgelig udtryk for den generelle tendens, vi ser, at det er meget produktionen, der flytter ud, om det er til Polen, Ukraine eller helt over til Asien. Det ved jeg ikke, det må være meget individuelt, om det overhovedet kan være den type virksomheder i Danmark med de lønninger og produktionsforhold, vi har.
Jeg ved heller ikke, det er nok svært, men tallene siger tydeligt, at det, der kan ske her, det er hovedkontor, det er salg, det er design, det er den slags ting, konsulentydelser, som er der, hvor der er mulighed for at vækste, hvor det bliver mere og mere vanskeligt at gøre det inden for industrien. Emnet for i år, det har vi valgt jagten på talent, og det har vi, fordi at det er det, I svarer, er det vigtigste. Det med jer, der er gazeller for jeres virksomhed, og for den måde, I driver jeres virksomhed på. Vi kunne ikke have gjort det uden vores medarbejdere, står stort set som et citat i samtlige af de svar, jeg har givet, formuleret forskelligt, men det er en afgørende faktor for mange af jer. Og hvis man kigger på tallene, talent giver succes. Over 50% mener, det er medarbejderne, der er det vigtigste. Og det er jo meget interessant, når det er lederne, der har svaret på dem her. De mener faktisk selv, det er under 25% af dem selv. Så der er en eller anden form for selverkendelse der, at det er vigtigere med gode medarbejdere end med gode chefer. Der er selvfølgelig også mange andre ting, der er afgørende for succes, høj service, positivt marked og strategier, men medarbejderne slår ud som den faktor, der virkelig, virkelig gør forskellen. Til gengæld er der et svar her, som jeg ærger mig over, at vi ikke stillede 10 spørgsmål mere om, fordi at 56% af jer synes faktisk, at de 5 seneste ansættelser har ikke givet det rigtige resultat. Og det er der noget, der er værd at tænke over. Hvis man siger på den ene side, at medarbejderne det er det vigtigste, når man så omkring halvdelen af de medarbejdere, man får ind, det er ikke de rigtige. De skuffer, at det er forkert, der er noget galt med forudsætningerne, der er noget galt med det opslag, man laver, der er noget galt med forventningsafstemning, der er et eller andet galt her, som vi godt kunne undersøge lidt videre. Men den er værd at tænke over, synes jeg, og derfor tog vi den med. 50% af gangene er I ikke helt tilfreds med det, I ansætter, selvom I synes, det er det vigtigste i jeres job. Igen, vores hemmelighed er engagerede medarbejdere, der går en ekstra mil med jeres egne ord. I vil selvfølgelig gerne have gode medarbejdere for at tjene nogle penge, få noget succes. Og der kigger I på kunderne, som du også var inde på før. Det er kundefokus, altså hvad er det kunderne vil have, som er en af de primære driver for jeres vækst. Så er det forbedring af produkterne, produktkvaliteten, differentieret produkt, lidt det samme. Og ikke ret meget mindskning af omkostninger. Selvfølgelig er der også begrænset, at man kan spare omkostninger, når man har den størrelse, som de fleste gazeller har. Men alligevel interessant, at løsningen på krisen hele tiden er bedre produkter, mere ud til kunderne, altså frem, i stedet for at prøve at skære til. Jeg ved ikke, hvordan det passer sammen med den bundlinjestrategi, som du snakkede om derovre, men det er jo klart, at der er noget psykologi her, og der er også noget med, at gazellerne, i hvert fald den ene af priserne, bliver jo målt på toplinjen, altså på evnen til at vokse. Og det kan man også se her, det slår igennem. Det er at komme ud til kunderne, det er at lave de rigtige ting. Vi tilbyder en palet af produkter, der rent faktisk matcher kundernes behov. Jeg synes, det der rent faktisk er meget interessant, fordi at det er ikke bare hjemme på kontoret, man har siddet og tænkt over, hvad tror vi kunderne vil have, men det matcher rent faktisk det, de efterspørger derude. Så har vi bedt jer at give nogle råd til hinanden og til nye gazeller, og der slår den ud en gang til. Find de rigtige medarbejdere. Så er der kendt din branche og fokusere på kundeoplevelsen, lidt samme svar som før. Og så operere inden for en niche, og så eksportere. Og det er et nyt nøgleord, der er på vej op, at man skal ud på nye markeder og andre markeder for at kunne vokse. I tager selv medicinen, men det er åbenbart svært at rekruttere de rigtige folk. I har administrative byrder, og så bankernes uddannelsespolitik som nogle af de problemer, der er. Det var derfor, du var inviteret for at fortælle om det, hvordan det hænger sammen, og hvordan man løser det, hvad det er for nogle trick, man skal bruge, hvis man skal overbevise en bank om at få nogle flere penge. Og derfor så er der også en større ramme om det her, som selvfølgelig er det, som er hele rammen for gazeller, men for hele dansk erhvervsliv. Og det er jo, vi står jo i en meget, meget speciel tid, som jeg også synes, tallene i starten viser meget tydeligt. Vi står i en gældskrise, nu før hed den økonomisk krise, før det hed den en finanskrise. Vi står i en eller anden form for en krisetid, som er blevet nærmest en tillidskrise. Der er forskellige ting i gang, hvor man prøver at løse det. EU har haft topmøde i sidste uge, prøvet at få løst det Grækenlands problemet, uroen om en masse europæiske banker. Det lykkedes også til et vist stykke. Markederne reagerede positivt og faldt så ligesom tilbage i en, bliver det nu også så godt igen. Så der er nogle store politiske issues her for europæiske politikere, for danske også, for amerikanske og andre med at få løst det her, få genskabt tilliden til, at verden faktisk fungerer. Så er der herhjemme, der har vi jo haft et regeringsskifte,
og haft en meget, meget speciel periode, også i den økonomiske politik, hvor man jo har været med til at pumpe den her boble op, der var før. Faktisk meget sjovt, at de her voldsomme stigning, der var i antallet af gazeller, var faktisk afledt af boligboblen. Det var byggegazeller, rigtig mange af dem, altså VVS-firmaer, byggefirmaer og andre firmaer, som blev pustet op. Og der havde vi jo en meget speciel finanspolitik på det område, på det tidspunkt, hvor man jo faktisk boostede det offentlige forbrug samtidig med, at den private sektor mosede afsted derude, og det er måske ikke en rigtig smart måde at lave økonomisk politik på. Man kan sige det samme. Nu går vi og venter på en finanslov i den her uge. Jamen, hvad er det egentlig for en type finanslov, vi får, og hvordan laver den en basis for, hvad det er for en økonomi, vi har generelt? Og så var der finansiering, men nu sagde Karin Frøsig så meget om det omkring bankerne, og hvordan vi får ro omkring det område. Så det er en meget speciel tid at være gazelle i. Og derfor er min konklusion, at de gazeller, der er, og dem er kommet med i årets gazelle-liste på 127 i alt, de har vundet på trods. I har vundet på trods. Og det synes jeg bare, I skulle give jer selv en hånd på.